Hej med jer, og velkommen til dagens video. I dagens video skal jeg simpelthen anmelde serveren Hop Lolland. Så lad os bare komme i gang med det med det samme. Og hvis du joiner min Discord, så kan du få en masse sneak peeks på en masse forskellige videoer. Og så bliver du også pinget hver eneste gang, der kommer en ny video ud. Så du kan join min Discord med linket i beskrivelsen. Når du joiner Hop Lolland, så kommer du ind i deres hop, hvor der simpelthen du kan vælge en server, hvor du selvfølgelig kan vælge en in-prison. Og så kan du også vælge en parkour. Og lad os lige se, hvordan parkouren ser ud her. For det er nemlig bare et parkour level 1. Og så hvis du ikke ved, hvad for en server du skal spille på, så kan du lave den her parkour. Så lad os lige se, om jeg kan klare den her parkour. Okay. Jeg er ikke den bedste til parkour, men jeg kan da lidt. Ej, okay. Men ja, så kan man lige prøve at klare det. Og jeg nåede dertil. Okay, jeg er sådan over 50% af vejen. Det var rimelig godt. Og jeg synes også, at deres hopmap, det ser rimelig fint ud. Det er sådan en ø, en øde ø-agtig. Og så er der en masse forskellige træer, custom lavet træer. Og så er sådan en sej bygning her i midten af det hele, der hvor du spawner. Ja, og så er der også en masse skibe rundt omkring. Og så nogle andre små bitte øer. Så deres map, det synes jeg er rimelig fint. Hvem kan man købe pick? Men det vidste jeg ikke, man kunne der. Nå, men det er vist noget, der er ikke helt lavet færdigt endnu. Men ja, så kan du købe en masse pickaxes og alt sådan noget forskelligt noget her. Og ja, så er det bare et generelt et fedt hopmap. Og selv vandet er detaljeret. Det kan jeg et eller andet. Men deres server, de sådan er mere kendt for, det er selvfølgelig deres prison. Og det er meget mere sådan en old school prison-agtig. Der er alt det, der er ulovligt. Der er jerngear, jernsvær og alt sådan noget. Så det er sådan en meget old school prison. Men deres map, det er faktisk rigtig fint. Jeg synes, deres map, det kan faktisk et eller andet. Og ja, så koster det simpelthen 75k at rank op. Og jeg tror, jeg vil lave nogle livestreams herindefra eller nogle videoer. Det har jeg ikke helt besluttet mig for endnu. Men jeg kan lige se Kit Content. Der får du... Okay, jeg tror jeg... Nå. Du får simpelthen nogle yarn pickaxes. De her to sets yarn pieces. Og så en læderkap og sådan noget her. Ja, jeg fik ikke noget. Men ja, så er der sådan nogle fede giveaways og alt sådan noget herinde. Med sådan nogle forskellige ting. Og at du kan join deres server simpelthen. Eller deres Discord server, hvor der også vil være lidt forskelligt. Selve mappet, der er der sindssygt mange ting, der er rundt omkring. Og vi kan lige bare have en lille hurtig timelapse af mig, der går rundt, og så viser jeg her mappet. Så lad os bare begynde den timelapse. Nu hvor I har set mappet, så har I fået en lille forståelse af, hvordan det ser ud. Og jeg synes, at det er et mega, mega flot map. Og det har en masse detaljer til sig i væggene og alle de steder, der er rundt omkring det. Og så har de så også de her vagtbots. Så hvis nu at du slår en fange lige her, så vil vagtbotten gå hen og dræbe dig. Og du kan heller ikke slå vagtbotten, det synes jeg er en fed feature. Fordi så kan du ikke komme til at slå den, og så kan du bare blive dræbt, og så mister du alle dine ting. Men jeg er ikke helt vist spawn. Her på den her væg, så er der hoveder af ting. Så kan du se, hvor mange der er droppet af de forskellige hoveder. Og ja, hvordan de ser ud. Herover så har vi så shoppen, hvor du kan købe en masse forskellige ting. Og ja, så kan du købe, hvad du skal bruge og sælge noget for at tjene en masse penge. Og jeg har også vist BM i den der timelapse. Og herover så er der dem med mest untime. Så vi kan lige skrive slash untime, så tror jeg. Og ja, jeg har siddet her... vent, jeg har snart slået ham der. Jeg har siddet her 2 timer og 56 minutter på serveren. Så ja, det betyder bare, at jeg virkelig godt kan lide serveren, og jeg virkelig gerne vil spille herinde. Og måske spille med nogle af jer. Der er IP'en vil i hvert fald være i beskrivelsen, hvis det er, I gerne vil tjekke serveren ud. Og nu er vi simpelthen kommet dertil, hvor jeg skal rate serveren. Og hvis jeg skal være fuldstændig, helt 100% ærlig, så vil jeg simpelthen rate serveren en 7 ud af 10. Og grunden til, at jeg vælger 7 ud af 10, det er fordi, jeg synes, at der er en masse potentiale i det. Hvis der kommer en masse andre nye spillere på. Og der kan I join med det med link i beskrivelsen. Eller med IP'en er i beskrivelsen, rettere sagt. Og måske kommer den også til at være i kommentarerne.
Men ja, den har en masse potentiale, et flot map, og en masse fede features, du kan bruge. Og så hvis at I joiner den her server, og I gerne vil være med i min bande, og jeg er på, så kan I bare skrive til mig, at I gerne vil join Nufierne. Og ja, jeg synes, det var et rigtig godt navn, jeg fandt på der. Men ja, jeg har givet den 7 ud af 10, og det er grunden til. Hvis du er uenig eller enig, så må du gerne skrive det i kommentarerne. Og du må også gerne like den her video, så vi kan få over de 5 likes. Den sidste video klarer sig rimelig godt med at få hele 7 likes, nu hvor jeg filmer den her video. Så lad os bare blive med det. Og jeg har ikke så meget end at sige, end lad os bare ses i min allernæste video. Hvis du gerne vil tjekke nogle af mine andre videoer ud, så kan du klikke her til højre, hvor vi har en tutorial video. Og så kan du klikke her til venstre, hvor jeg raider Mantis server. Hej hej!